Den her skal vi vist være vinklet ret ud for, før vi hopper. Altså, vi kan også... Vi skal nok også... Graveyard, vi skal nok også deploye ikke... snart, skal vi ikke det? Jo... Oh. Jeg deployer. Jeg synes, det gik lidt for hurtigt nær, det her. Ja. Jesus, vi kan ikke engang derhen, nej. Til klippekanten. Jeg tror, jeg skal hen til det skur hernede. Til klippekanten? Ja. Hvor fanden, hvor er du overhovedet henne? Ja, det er lige her. Hvordan fanden er du så dårlig til at flyve faldskærm? Jeg kan ikke lige så dygtig som du er. Du ved ikke det der med, at man skal sådan trykke lige så stille fremad, ikke? Og for at holde faren. Jeg trykker fremad konstant. Jamen det skal du ikke, for så dykker du også meget kraftigt. Nå. Det er jo så ikke klar. Nej, men du kan se over i højeste, der er der sådan en hastighedsindikator. Hentet. Nå. Ja, og altså, den skal du ellers holde så højt som muligt, uden at du mister så meget højde som muligt. Nå. Det ved jeg ikke, det har jeg ikke lige sagt. Nu må jeg lige prøve at flyve med. Ja, okay, men så kan jeg bedre forstå, at du ikke flyver så langt. Så det giver det faktisk god mening. Nå, men jeg løber hen til de her skure her, som der er noget. Så det du siger, det er, hvis man trykker fremad, så rører man også hurtigere nedad. Ja. Den, hvad skal man sige, fremad, det er ikke kun, altså det er hastighed og dyk. Men du ved, hvis du lader være med at trykke fremad, så bibeholder du hastigheden lidt tid, men lader være med at dykke overhovedet. Nej, jeg kan nok ikke lade være med at dykke. Men jeg tror selv, det er et frit fald. Eller det håber jeg da. Nej, men du skal gøre det, når de har faldskærmen foldet ud, sgu da. Nå, det er kun, når faldskærmen har foldet ud, du snakker om. Ja, men det er faktisk ellers så giver det ikke mening. Nå, det er, du siger, at jeg fatter stadig ikke en skid, kan jeg høre. Det finder jeg viser dig næste gang. Ja. Det er ikke meget gear, vi har herovre i skuerne. Nå. Red dots dog er der rigeligt der. Nå, men du er nok færdig med at loot der, gætter på. Nej. Der kommer artilleri nu, skal du lige være klar på. Nå for helvede, så bliver jeg bare lige inde. Jeg løber bare lige uden for cirklen. Noget derovre, og det gider ikke risikere. Så må jeg bare sidde her og vente. Jeg tror, jeg fik over til Power Grid, egentlig. Så jeg kan noget mere loot. Nej, jeg vil ikke have den der. Fik man sådan der. Fandt du noget derovre? Jeg fandt sgu 4 gange scope, det kan jeg godt bruge. Ja. Skal jeg nok også til at tænke på tilbage igen. Du tog du det der smalterier, der var der, eller hvordan var det? Der var jeg fingre nu. Nej, det kan jeg sgu ikke se. Jeg ved ikke, hvor det er henne. Jo, den der lille skurby der, jo. Ja. Men der er masser af dot scopes, hvis du vil have det. Nej, det har jeg. Så det vil sige, det her nede, det tog du ikke, eller?
Nej, men var det her jeg spawnede? Det ved jeg. Jamen, så det er dernede, jeg tror det var der du spawnede, ja. Ja, det var der. Går vi ikke bare dernede og mødes? Jo. Er du ved at have lootet færdig? Det kan ikke betale for mig at komme over til dig, vel? Ah, nej, jeg er på vej tilbage igen. Godt nok. Det, solen er sgu da også på vej, så det er da ikke for tidligt at få røven med mig. Mm. Oh, der er en tæt skud. Op. Løb. Jesus, han ramte heller ikke en skid. Det var bare min heldige dag. Skyder det efter en anden nu, skal. Jeg tror sgu det gør. Jeg tror ikke det er dig, de skyder efter. Lad os bare komme ned. Der burde ikke være nogen, ellers så de var forstået inde i huset i alt for mange minutter. Okay. Jeg er ikke, vi skal til at sprinte nu. Ja, det skal vi sgu da. Bare til allerede i zonen, den flyttede sig lige, så. Man har heldigvis fucking lang tid til at bevæge sig. Hvis du ser det åben, så har jeg en ægge, jeg går væk med. Der lå der en skar eller sådan noget, gør der ikke? Nå, jamen sådan har jeg. Okay. Jeg tager sgu lige den der oversæver. Den er altså rar her i baglommen. Den er sjov, og jeg håber den bliver sjov på et tidspunkt. Jeg fortsætter lige indenfor. Okay. Du så, også godt. Hvor løber han hen nu, det så jeg ikke? Over til det her hus, altså. Han er inde i huset. Og han døde. Ah. Var han alene? Det tror jeg. Hvor fanden kom han fra? Han kom løbende. Jeg ved ikke, om det var en af de gutter, der var fra bjergene, der skød efter mig dengang. Hej! Død. Har du ham? Ja, du har ham. Ja. Okay, han kom der bare løbende ud af ingenting. Ja. Han er ikke en skidgear, han her. Åh, der ligger dit yndlingsvåben her. M249. Åh, den vil jeg godt have. Hvad fanden? Hvad dobbelt fanden? Hvad sker der? Det går helt galt der. Hvad er problem? Nu skal vi også flytte os. Lad os lige se. Eller snart skal vi flytte os. Det haster faktisk ikke så meget. Jeg siger derovre, tænker jeg. Er det dig? Ja, det var dig. Ja. Hvad fanden skete der for, at han satte sig i vindueskarmen først? Det ved sgu ikke. Jeg skal lige over have et red dot sight, jeg droppede her. Nå. Der.
Okay, der er kun 32 sekunder til den tønder sig. Vi skal sgu til at sidde faktisk. Nå, hvad sagde jeg? Så er der... Ja, den her vej. Jeg kan godt komme op af her. Ja. Sådan så. Jeg tænker, vi lige fiser igennem herop. Det er meget bedre. Måske. Men du er helt oppe på toppen, hvor alle kan se os, eller? Ja. Ja. Men vi kan også se alle, og det er os, der er de bedste. Men det tror jeg efterhånden, vi får bekræftet, det er det ikke. Rasmus, det er den der can-do-attitude. Jamen, det kan godt mærke det. Jeg mangler lidt lige nu. Det... Jeg har mere sådan en sneaky bitch-attitude. Ja. Sneaky bitchy. Det skulle sgu da meget godt sneaky sted, det her. Ja, så kan man lige lægge sig her. Så er man klar til at... Kom. Vi skal så bare lige være opmærksom på, at vi er stadigvæk udenfor. Og solen, den tæt, den kommer imod os lige nu. Ja. Så tættere på. Ja, det er vist det, det betyder. Hvis du ser et stok til den her M249, så vil jeg godt have den. Mhm. Og en og faktisk også en, hvad hedder de her... magasin og en... Og en Det vil sige... En kommentarer, den kan man ikke få. Med andre ord, alt muligt. Jeg fandt den selv, lige mig. Jeg fandt den selv. Okay. Sådan. Vi har en lang rejse foran os. Det har vi. Vi skal bare videre, sådan set. Hvis vi kan finde køretøj, så er det måske også en fordel. Ja. Jeg tror bare, vi skal løbe mod zonen nu. Det tror jeg faktisk, du er fuldstændig ret i. Jeg ser en buggy. Det gør også. Jeg ser også en, der lå imod den. Skal vi ikke gå ind og pulpe og se, om vi kan nakke ham? Ellers så er der også en bil heroppe. Der er to, mon. Der er to. Ja, det er en dumme, det der, mon. Det er en dumme, det er ikke. De var mod hinanden. Hvor er den anden? Ser du ham? Men jeg fik ham væk fra Boogie. Ja, det gjorde du. Men i stedet for det der, skal vi så ikke tage bilen her? Nej, vi skal tage Boogie'en. Hvad for en bil du har, med andre ord? Eller? Jamen, jeg har en Jeep. Nå, det kan vi også godt. Er det er bedre? Bare i stedet for at gå imod folk. Sådan. Ja, okay, fair nok. Nej, jeg vil bare have ham væk fra Boogie'en. Er du på hen imod mig? Ja. Nej, det skyder efter ham, eller? Ja, ja. Kommer du ind? Ja. Let's go. Ja. Han kørte derover, han løb derover til den der antenne derover et eller andet sted. Ja. Og vi kan se ham derover. Jamen, jeg ser ham. Mhm. Ja, jeg må høste hans unge numse. Hvad ramte jeg der? Det er ikke ham. Der er en boogie. Vil vi have boogie? Ej, kør bare. Nej. Vi er i gang. Godt. Det er bare fordi, jeg elsker den boogie der. Den er pissegod. Den gør også hurtigt. Hvad fanden? Spændende. Okay. Juhu! Den skal man nok hellere tage på en motorcykel, tror jeg. Ja. Men det var sjovt. Ah. Kom op, jeg er. Jeg tror ikke. Ja. Det er bedst, hvis man kører på hjul, eller? Nej, det er bedst, hvis man kører på siden. Okay. Så kører man hurtigere. Der er mindre friktion med to hjul end med fire. Det der, det var ikke to hjul, det var bare en dør.
Ja, men den har jeg heller ikke nogen infektion, fordi det er ikke jul. Så kører den forkerte vej nu. Ja, mon, det er lade være med at komme til min kørsel. Jeg er på vej, bruger. Nu er der nogen, der skyder. Ja. Jeg underretter dig bare om, hvordan det går lige nu. Ja. Der løber en lidt til venstre der. Nej, du live kom til en shaper, man. Det er det, du gør. Du så godt ham der lidt til venstre, ikke også? Nej, vi skal muligvis udenom det der. Ja, vi vil ikke have ind i zonen, det her. Lige nu vil vi gerne. Okay. Eller vi vil bare... Okay, vi kører bare længere ind i zonen. Vi skal ikke tænke på. Lige nu er jeg bare ikke særlig tryg. Nej, det kan jeg godt mærke. Men vi kører ind i en større by nu, kan jeg se. Ja. Det er lidt mere trygt her. Vi skal nok over til den by, der er over til det bygning. Ja, det er det, jeg mener. Er du mere tryg her? Jamen, det skal vi, fordi zonen rykker sig allerede. Okay. Åh, fuck ja. Så er det nemlig det. Så keep okay, going, hvis du kan. Der. Vi løber, morgen. Okay. Selv fordi der kan godt være nogen i den her by, så er det lidt nederen. Ja, der er helt sikkert det. Kør rundt og larm. Vi fortsætter bare fremad, ikke også? Jo. Vi vil gerne ind i zonen. ASAP. Det hørte du godt, det der. Ja, hvad fanden var det? Det var en lyddæmper. Nå. Gunk. Gunk er din. Gunk sagde det. Åh, oh, se der. Hvad er det der? Det var lige sådan en vest, jeg tog. Modern. Det var ikke en bot, det der i hvert fald. Men han havde en makker. Ja, der, Morten. Morten! Jeg er meget tæt på at dø. Jeg skal lige have det her medkit. Ja. Yes, jeg er ready. Ja, jeg er nokket. Bare lige... Wow! Tak for info. Det vidste jeg ikke. Bare lige så du... Så stille. Ja. Jeg var på vej videre, men det var godt, du sagde, du var nokket. Nå, ja. Jamen, jeg tænkte sådan, da du sagde der, wow, jeg skal lige... Og så tænkte jeg, ja. Så. Jeg skal lige heal, før jeg gør noget. Prøv lige at give mig. Ja. Har du tjekket hans kasse her, hvad der er i? Nej. Okay, det gør jeg lige hurtigt. Der var kraften med både 6 og 8 gange scope, mand. Go. Yes. Vi skal væk herfra. Det er et lortet sted. Det skal være, men jeg skal have alt hans ammo. Sådan er, vi kører. Men er vi ikke inden for zonen nu? Vi er lige knap indenfor her jo, men det, vi skal bare lige op og finde et godt sted at være. Ja. Skal vi bare op i bjergene her? Ja, men det kan vi godt prøve. Kan vi det? Så jeg har 6 gange skub nu. Ej, okay, kom op. Kan vi ikke. Nej. Kan vi ikke. Okay, nu nødser vi rundt morgen. Roligt. Ja. Jeg tager lige nogle painkillers og noget værk her. Ja, men måske er vi et okay sted her, jeg ved det ikke. Nej, jeg fik fandme også meget af det der. Vil du have noget? Hvad for noget? Har du noget loot, eller? Eller ja. Pink eller sådan noget der. Jeg har ikke sådan. Ja, de er jo inde. De er lige bagved. Oj! Hvor? 55. Fik du dem? Nej. Var nede, eller hvad? Nej, lige bagved den der skrænt. Ja. Yes. Vi fik dem. Godt. Gå lige hen og tage de pink, og så rykker vi igen. Vi skal inden for zonen. Vi står fandme også højt her, det er ikke så godt. Jeg fik ham. Jeg fik da de penge ellers der. Godt. Nej, de lå på jord. Jamen, jeg tror, det går, det var dem, jeg havde taget. Jeg har en penge eller sådan. Ja. Så du det? Jeg skød en med tårnen og faren. Fedt. Vi gider ikke loot ham, gør vi. Nej, vi skal bare, vi vil hellere overleve. Ja. Jeg tager lige kiggeren frem igen. Ja, jeg gør det. Altså, der kan ikke komme nogen deroppe fra, så skal vi ikke bare lige stå her lidt og vente på, at zonen den rykker til? Nå, fra bjerget, ja. Ja. Jo.
vi ved, at den der høje en kan man ikke komme op på, det har vi lige konstateret. Ja, jeg dækker over mod ham, du dræbte der. Træet og den vej. Ja, så finder jeg møgsprederen frem og dækker den vej op her. Jeg elsker M249, den er bare... Ja, den er også meget god. Den er bare god. Det er noget helt andet end i CS. Ja. Jeg må også bare prøve at se den der, så okay, så skød man måske lidt for lavt i de første par skud. Så retter man bare lige til. Vi er lige på kanten af zonen, det skal vi lige være klar på. Ja. Den er i bevægelse lige om øjeblik. Yes. Der er kun 3 tilbage, fjender. Jeg synes, de er tændt. Derovre. Jeg har aldrig været morgenen. Jeg kan ikke se ham. Og det er godt tænkt, det der. Det er godt tænkt. Ja, der. Nu var jeg oppe i banken her. Men han skal trykkes af zonen nu, så... Han kommer frem til lidt. Sådan. Godt morgen. Good job. 4 tilbage. 2 mod 2 morgen. Yes. Nu skal vi sæbe være klar. Watch out. Ja. De ved, er de heroppe? Er de heroppe eller hvad? Det ved jeg. Nej, jeg ved det ikke. Men lad os lige følge zonen rundt, ikke? Så lad os løbe nedad. Her. Hvis de ved, at vi kommer derfra. Så lad vi sgu lige være med det. Ro på. De kan være oppe i huset der. Det har de garanteret, ja. Okay, nu skal vi vælge. Enten skal vi være aggressiv, eller også skal vi være sneaky. Hvad stemmer vi for? Sneaky lidt stille fremad. Okay. Det er bare, at de kan se, hvis vi kommer kravlende her. Ja, men jeg heller ikke kravler, eller ikke. Jeg croucher bare. Okay. Tror, de er ikke i huset, måske? Skal vi prøve at gå i huset? Nej, jeg tror, de er deroppe et eller andet sted, men jeg ved det ikke. Det skal jeg ikke. Jeg løber rundt om på den anden side, så. Prøv, jeg ser en bag huset. Okay. Der er ved møllen. Ej, han gik bag huset nu. Nu kan jeg ikke se ham. Close, eller hvad? Ja, 2-3 meter fra huset. Ja, jeg ser ham også. Nå, der kom en håndgrøn. Jeg ser ham også. Ja, jeg ser ham også. Oj. Okay, men nu kan vi ikke heal hinanden alligevel, så lad os bare lige... Ja, nu må vi se, om vi kan flanke. Ja. Der er en del. Han er død. Fuck, jeg er knocked. Jeg kan overhovedet ikke se ham, mand. Der er noget pisspil her. Jeg prøver bare at kravle væk. Ja. Hvad foregår nu? Throne blocked. Nå, nu... Ja, okay, jeg dør nu. Jeg ryger inden for zonen nu. Nej, det gør jeg ikke. Nej, det gør jeg ikke, men jeg dør nok alligevel. Hvad? Deathcam. Ej, hvor var det ærgerligt, mand. Ham der er jo bare... Han havde bedre gear, end jeg havde. Det må være det, der gjorde det. Jeg så ham alt for sent, ham der skød mig. Kræftedeme ikke føje på ham, mand. Jo, han stod om bag det hus, der gør. Kan se, hvor du skød mig. Men det er helt... Han er 116. Ej, det var ærgerligt, mand. Ja, vi spiller godt indtil da. Ja. Ja, jeg synes faktisk, det gik rimelig godt. Vi har simpelthen bare ikke erfaring nok i det her endgame og sådan noget der. Ja, altså, ham jeg skød på, ikke? Og ham skød jeg faktisk ned på mega lav, så han blev nødt til at dukke sig og tage noget medkit. Så gjorde jeg det samme. Men, men hvad hedder det? Han havde bare mere bedre gear, end jeg havde. Han havde en træer og vest og en træer hjelm. Det var det, jeg gjorde.
Han var kun level, han var kun level 72, ham der dræbte mig. Ham hvad? Ham der dræbte mig. Nå, ham den er 116. Det er jo faktisk ikke vanvittigt meget bedre end os. Altså sådan levelmæssigt. Hvad level er vi i? Jeg er level 74. Så hvor kan du se det hen? Det ved jeg ikke. Jeg går ind og kigger på den der Career Last Match Survival. Det er der, jeg er lige nu. Jamen, hvor kan jeg se, hvad mit level er? Det står også derinde. Nå, 59. Jeg har faktisk skudt... Jeg har skudt en level 11, det er sikkert en bot. Og så har jeg skudt en level 58. Og en level 137. Og en level 370. Jeg har sgu da skudt mange den her gang, mand. Og så blev jeg dræbt af ham i level 72 der. Nå. Rank 2, det var sgu da ikke... Det var ikke pisse dårligt, det var ikke. Det synes jeg godt, vi kan være sådan lidt tilfreds med. Nå, klar igen.